udpeget for os. Men han siger jo nogle rigtig, rigtig interessante ting. De her militære taktikker, divide and conquer. Divide and conquer, siger han. Og det hænger jo sammen med, at vi har nogle folk, der kommer og giver os fingeren, og vi har nogle folk, der har brug for at gøre sådan her, og pege på deres hoveder. Fordi de er en del af størstetallet, eller de fleste mennesker, ja, flertallet, undskyld. Og det er jo åbenbart det, vi har set som et demokrati nu. Det er, at flertallet, de kan simpelthen kigge ned på dem, som ikke er enige med flertallet, og de skal bare give dem fingeren, og de skal bare holde sig langt væk fra dem. Men vi har glemt, at et demokrati, det handler altså også om, at vi stiller os sammen, trods vores holdninger, og så tager vi en samtale om, hvad vi føler, der er rigtigt. Fordi vi føler alle sammen noget forskelligt. Selv alle jer, der går rundt med mundbind udenfor, I har ikke alle sammen den samme holdning, selvom at I måske alle sammen går med mundbind, som det ene punkt. Hvorfor er det, at vi som danskere, det kan gøre mig så ked af det, at vi som danskere, der ikke skal mere til, end at mine medmennesker kommer hen og giver mig fingeren, eller kommer hen og siger, at jeg er tåbelig, eller går hen og siger, at Asbjørn, han er tåbelig, fordi han deler sin holdning. Jeg skammer mig. Jeg skammer mig simpelthen. Jeg troede, at Danmark, mit Danmark, vi var større mennesker, end at vi går direkte til at udskamme hinanden, fordi vi har forskellige holdninger. Hvad er det for et land, vi lever i? Er det Nordkorea? Har vi en linje, vi kan gå i? Har vi kun én holdning, vi må have? Fortjener jeg godt nok at få et blik eller et ryst på hovedet, eller fortjener jeg at blive udskammet i en butik, fordi jeg ikke tror på et mundbind, som ikke er blevet bevist? Fortjener jeg det? Eller fortjener jeg, at I med en anden holdning kommer hen til mig og siger, 2 sekunder, jeg mener altså ikke det samme som dig. Kan vi få en samtale af, hvorfor du mener, som du gør? Hvorfor kan vi ikke det i Danmark? Hvorfor er det blevet til, at vi skal kigge skævt til hinanden? Hvorfor er det blevet til, at vi skal svine hinanden til? Hverken den ene eller den anden vej. Det kan ikke passe, at vi ikke længere kan bare have den ene samtale. Fordi så vidt som jeg ser, så har vi stadigvæk 9 partier. Og de kæmper nærmest mod hinanden. Nu er jeg ikke politisk overhovedet, fordi jeg tror ikke på det lortesystem. Men vi har 9 partier. Og de sidder stadigvæk og snakker. Og de er på vildt forskellige steder i spektrum. Hvorfor kan vi som mennesker ikke det? Jeg er i den ene ende. Men hvorfor vil dem i den anden ende ikke snakke med mig andet end give mig fingeren? Eller ryste på hovedet? Eller pege på deres hoved? Eller hvad fanden I nu gør? For at udtrykke, at I ikke er enige med mig. Det er fint. Det er fint, I ikke er enige. Det er fantastisk. Det er et demokratisk samfund. Hvis vi stiller sammen, hvis forskere på begge sider, de stiller sig sammen og snakker om, hey, hvad tror vi er rigtigt? Så kan vi faktisk komme til en større sandhed, end at den største del af forskere, der siger, fuck jer, jeres holdning tæller ikke. Hvorfor stiller de sig ikke op ved siden af og siger, prøv lige her, nu skal du høre vores holdning. Det her, det er derfor, vi har ret. Så kan vi stille os op ved siden af og sige, okay, det kan jeg godt se. Det her, det er hvorfor vi tror, vi har ret. Og så kan vi komme til fælles konsensus. Fælles konsensus. At vi alle sammen kan blive enige om nogle ting. Blandt andet det frie valg. Jeg er sikker på, at hver eneste dansker her går ind for, at vi skal vælge selv. Vi kan være i tvivl om mundbind virker, eller pisse lort, om hvem der skal bruge det, og hvem der ikke skal bruge det. Det er fint. Kan vi være enige om, at jeg skal have lov til at vælge? Kan vi være enige om, at jeg må gå ud af mit hjem efter klokken 10? Det kommer nok snart, at jeg ikke må være ud af mit hjem efter klokken 10. Er det okay, at jeg kan tage op på min uddannelse, uden at jeg får et eller andet stukket ned i halsen, eller op i næsen? Er det okay, at jeg får undervisning, på trods af, at jeg ikke vil udsætte mig selv for det? Fordi det er min holdning. Og jeg tror, at hver eneste af jer, der lytter på mig lige nu, går ind for det frie valg. Så hvorfor må jeg ikke vælge at sige nej, uden at blive udskammet for det? Og så siger Asbjørn også vores børn. Vi har så mange politikere, der skriger op om, at de tænker på vores børn. Så hvis jeg tænker lige lidt hurtigt, så tænker jeg ikke, at børnene skal inkluderes i det her overhovedet. Hvis vi havde en ansvarlig regering, hvis vi havde ansvarlige politikere, havde de så indblandet børnene? Havde de fået børnene til at stå og teste sig selv og frygte, om de er positive? Havde de trukket det her ansvar ned over nogen, som er så gamle som 10 år i folkeskolen? Fortæller vores børn det? Er det virkelig for børnene, at vi lærer dem at være bange for en virus? Er det det? Er det det ansvar, vi tager for børnene? Eller burde vi, som de voksne, tage alt ansvaret på os og prøve at lade som om, at der faktisk ikke eksisterer det her? Fordi det her, det er ikke normalt. Uanset om det så var en ægte pandemi, så vil jeg da holde børnene fra den sandhed. Så vil jeg da dem få den dannelse, de har brug for i et socialiseret samfund.
Jeg vil ikke sige til dem, at de skal være bange for at være positive. Jeg vil ikke sige til dem, at de skal være bange for en virus. Jeg vil ikke sige til dem noget af det her. Hvis der rent faktisk, der er en virus. Ingen tvivl om det. Der er meget tvivl om, der er en pandemi. Men hvis der var en rigtig pandemi, så ville jeg da ikke begynde at forklare mit 12-årige barn, at de skal gå rundt og være bange for deres medmennesker. At de skal gå rundt og være bange for at gå i skole. At de skal gå rundt og være bange for at handle. Det er mig som voksen. Det er mig som ansvarligt menneske. At jeg holder børnene fra den sandhed. Fordi det er ikke sundt for deres opdragelse. Det er ikke sundt for deres opvækst. Det er os. Det er ikke for vores børn, at regeringen, de lader dem teste sig selv. Det er ikke for børnene, at vi lader dem gå i den frygt. Det skal stoppe nu. Det eneste, jeg lige vil slutte af med, det er, at jeg håber, at alle, der lytter her, at de, jeg accepterer, at I alle sammen har jeres holdning. Jeg accepterer, at I alle sammen tænker på forskellige måder, fordi Gud bevarer det. Gud bevarer, at vi kan tænke selv. Men så lad os tænke selv, og lad være med at prøve at udskamme os. Lad være med at prøve at lave en eller anden flot finger, som I har fået indført med. Og I synes, at det er okay at placere den i mit ansigt. Fordi at jeg ikke nikker til din sandhed. Fordi jeg har også min. Så lad mig have min sandhed. Og så lader jeg jer have jeres, og jeg vil med glæde snakke med jer om, hvorfor jeg har min holdning. Og så håber jeg, at I vil komme til mig som menneske, fordi I er også mennesker. Kom til mig på en empatisk måde, uden at udskamme mig eller svine mig til, og så sige, hey, jeg mener altså det her, jeg mener ikke, at du har ret. Og så kan vi faktisk have en samtale om det. Er det ikke lidt mere produktivt, end at gå hen og svine mig til? Det synes jeg i hvert fald.